Mit navn er Torben Spandauer. Kongeriget Danmark står overfor en udfordring. Marys kammerjomfru er død. Men det er slet ikke det, det skal handle om i dag. Vi er alle sammen handlet der. Julegaver. Fødselsdagsgaver. Bryllupsgaver. Adventsgaver. Dåbsgaver. Royale gaver. Og gaver. Jeg snakker selvfølgelig om tier. Tier snyder hvert år det danske kongerige og dets folk for millioner af kroner. For de koster altså ikke 10 kroner. Vi er nu her i Sønderborg by, hvor vi vil finde tieren og spørge ind til sagen. Ifølge pålidelige kilder skulle tier ligge den her vej. Det vil sige den her vej. Tieren er en af de større butikker i denne by. Tierkæden er ejet af Leonard Leibowitz. Han er millionær. Det her er i hvert fald heller ikke tier. Vi har mødt et par tilfældige på gaden, og de vil gerne snakke om tier. Stine og Mia er hyppige handlere i tieren. Tieren? Ja, det hedder så Tiger. Hun nægtede at udtale sig. Tieren er i virkeligheden et synonym for det internationale terrornetværk Al-Qaida. Vi leder stadigvæk efter tieren. Tierkæden har butikker i 17 lande. Nu har vi fundet tieren. Tierkæden har 189 butikker, og som sagt tidligere i hele 17 forskellige lande. Danmark, Finland, Tyskland, Grækenland, Island, Irland, Italien, Japan, Letland, Litauen, Holland, Norge, Polen, Skotland, Spanien, Sverige, England. Det er mange lande. Vi er kommet i kontakt med en afhængig kunde af tieren. Ham vil vi nu møde. Har ligesom 1000 andre danskere igennem længere tid været dybt afhængig af at handle i tier. Desværre betyder hans afhængighed, at økonomien ikke hænger sammen, og at han snart ryger på gaden. Hej, jeg er Torben, og jeg kommer fra TV2. Jeg vil gerne snakke med dig om tier. Ja. Hvordan føler du tier og behandler dig? Ja, men det er jo så trist, fordi at priserne er så høje, så jeg har ikke råd til det. Og der er så meget, jeg godt kunne tænke mig at købe. Ja, det er jo endnu et grovt eksempel på, hvordan tier udnytter tusindvis af kunders højeste ønske om at overleve. Og nu tilbage til studiet. Vi vil nu ringe til de ansvarlige for at finde ud af, hvad de har at sige til deres forsvar. En vigtig huskeregel er, at man altid skal være anonym, når man ringer til de anklagede. Hej, mit navn er Torben Spandauer fra TV2 Operation YX. Jeg vil gerne stille jer nogle spørgsmål. Ja. Ja. Nej, okay. Nej, det kan jeg godt sige. Undskyld. Nej. De nægtede at udtale sig. Vi har under vores optagelser fundet en lang vigtig sag at tage os til. Dette er meget alvorligt. Følg med næste gang, hvor vi vil opklare massemordet i BR. Og lige om lidt skal vi til postnummeret, der blev synonym med at være teenager i 90'erne. Beverly Hills 90210.